Hej og velkommen til min YouTube-kanal. I dag spiller jeg en server, hvor nogle gange spiller I. Der kommer måske nogle andre videoer, hvor jeg spiller en anden server og sådan noget, men det må I bare overleve. Hvis I har nogle gode kommentarer og sådan noget, så bare skriv. Valdemar. Altså jeg taler med en, der hedder Valdemar. Og han er bare en god ven. Vi fandt hinanden for Minecraft. Ja. Så begyndte vi at tale sammen, og ja, så blev vi venner. Ja, og så, ja, det lyder nok måske, at som om vi er lidt generede, og det er vi også. For det er vores første video, og det er bare en prøvevideo. Så hvis den er dårlig, så må I godt skrive det. Ja, så kan I kan også skrive, hvad vi skal gøre bedre, lyden eller... Ja. Så kan det være, at vi køber en ny mikrofon eller sådan noget. Kan måske. Men hvad skulle du lave den her episode? Jeg er lige i gang med at bygge et hus, kommer og hjælper. Jeg skal lige ned og mine. Okay, hey, folkens, I skal lige se, hvor meget diamond vi har. Og det er ikke noget, vi har skabt med snyd eller noget. Det må man sige. Hvor fanden er det henne, Valdemar? Det ligger i den kiste, der står alene. Eller, der er en dobbelt kiste, men... Der er vist meget. Wow. Nå. Valdemar, kan du ikke gå op i den der mine? Hvad? Gå op i den der mine. Kom ud af minen. Skal jeg komme op til dig? Ja, skal jeg med huset. Nu rundt. Jeg har lige fundet noget bier. Hvis I hører noget støj i baggrunden, så er det bare min bil. Det kan ikke være lidt støjende. Der er min frokost. Hvorfor regner det? Sorry. Jeg kommer ud og hjælper dig. Okay. Jeg går lige hen til græs. Hvad er det? Hvad må man gøre? Jeg skal ikke bygge ud. Hvad skal det her være? Skal det... Nå. Der er et hus. Der er et hus. Jeg ser lige, hvor lang tid vi er op til. Okay. Hvor bliver du af, Silas? Jeg skal bare lige overse, hvad Rasmus har lavet. Og vores faktion hedder så pænt, og han går med måske til ja, hvad skal gulvet være lavet af? Jeg tror bare, at vi skal lave det her. Valdemar. Der er det kasten her. Ej, hvor det lækker hos på Valdemar. Vi stopper sådan cirka så... Altså, laver du gulvet? Ja. Vi stopper sådan cirka optagelsen, lige når der er gået sådan cirka 10 minutter just. Så kommer der måske nogle videoer, hvor længere tid og måske nogle hvor mindre tid, og det er nok lidt forskelligt. Hvad det var, du finder jo lige noget træ. Bliv væk, Valdemar. Valdemar! Hvad? Bliv væk! Du skal ikke lave det der. Lad være med at lave det. Jeg skal nok lave på det. Kan du ikke lige hente noget glas til mig? Og bare brænde noget, hvis vi ikke har noget? Jeg vil tro, der kommer IP i beskrivelsen.
Vi lover ikke noget. Nå, find lige noget glas. Nå, jeg finder et glas. Valdemar, har vi ikke noget glas? Okay, jeg brænder lige noget glas. Rasmus, jeg brænder. Valdemar, skriv pænt i chatten. Undskyld. Jeg bliver irriteret. Og jeg forstår, at de er totalt lus. Den der nye Minecraft. Synes du ikke også, Valdemar? Jeg forstår, jeg skulle ikke tisse på os. Så vi kan se på Minecraft, den er på engelsk, men jeg er så dansk. Jeg synes, det er sjovt, at Ja. Men hvad skal vi bygge videre på huset? ja, men vi skal lige have det glas der. Skal det være tyk glas eller tynd glas? Det skal bare være tyk. Tager lige noget af det og sætter i. Skal ikke tage det, der er 34? Ja, og vi har været herinde lidt før, at vi optog. Valdemar, det der ligger i 64 cent, det skulle du ikke tage. Det var Hvad? Rasmus'. Det der var i 64, det var Rasmus'. Hey, giv mig lige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Den har jeg ikke mere. Giv mig lige 8 glas. Ja, og Rasmus, hvad skal du bruge glas til? som vi sagde, det var salg vores første video. Jo, jeg skal bruge. Så Nej! Jeg skal bare lige bruge det. Valdemar, du må kun tage for den her, jeg slår på, og den her, jeg slår på. Der må du kun tage glas fra. skriver lige til dig op på Skype. Ja. Hvorfor det? Så der. Hvad vil du skrive? Forresten, hvis vi vil have en Skype-navn, så står det lige der. Altså, hvis vi har Skype, så står det lige der. Jeg kan bare sætte videoen på pause, hvis jeg gerne vil. Nå, Valdemar, har du fået bygget noget glas? Jeg har skrevet til dig, Silas. YouTube kan jeg se, hvad du har skrevet. Nå. Valdemar. Hvad? YouTube kan jeg se, hvad du har skrevet. Hvad? På YouTube kan jeg se, hvad du har skrevet. Ja. Prøv lige at sætte dit kamera til. Jeg ser lige, hvor lang tid der er gået. Okay, der er sådan cirka 1 minut. Måske kommer vi til at bruge lidt længere tid på at optage, men sådan er det bare. Vi kan også stoppe, når vi har fået bygget det der hus færdigt. Ja, det kan vi også. Valdemar. God idé. Men du skal også tænke på, at jo længere videoen er, jo længere tid tager det jo også til upload. Nej, tror jeg ikke. Så, men vi kan også stoppe den der ved de 10 minutter, og så kan vi lave videre i næste episode. Ja. Hvor lang tid er der egentlig tilbage så? Den er færdig nu.